Mit hjerte kalder på dig. Det hele Ros er pisse sure på mig, fordi jeg reagerer, som jeg gør. Det er skide lige glad, mand. Ja, jeg har ikke for at hade jer, mand. Men det er det, jeg føler, jeg får at vide. Det bliver sgu ked af det. Er det sådan, du har det? Hvis jeg får gode venner, så er jeg heldig. Big Brother har fået tre nye beboere. Malene, Silas og Daniel. Vi er enige om, vi er nye beboere. De flyttede ind sidste lørdag, og med sig havde de magten til at sende tre af de oprindelige beboere på dødsgangen. Og det var lige nominering. Ronny, David og Katja, de skal være fanger, ser det ud til. Og de fik til gengæld mulighed for at kæmpe sig tilbage til huset og slippe for at være nomineret. Hele ugen igennem har de nemlig dystet imod de tre nye. Men det lykkedes kun David at vinde en plads i sikkerhed. Så torsdag aften måtte Ronny, Daniel og Katja gå ud til liveshowet og afvente seernes dom. Hej. Jeg vil have det rigtig skidt, hvis Ronny røg ud. Så mangler der ligesom... noget af det, der gør min dag sjov og spændende, eller hvad man kan sige. Han holder mit humør oppe, er god til at holde oppe, og han danser ikke så meget, før han har fået noget at drikke, og det passer mig fint, så har en at sidde og drikke med, inden jeg skal tage mig tosset op på dansegulvet. Så jeg kommer til at savne ham helt vildt, hvis det er. Det er enormt fedt. Det er fantastisk. Jeg kan ikke beskrive det, jeg kan ikke forklare det, fordi det er simpelthen det bedste, der er sket i mit liv i lang tid. Altså, det kom virkelig som om, jeg har vundet i Lotto. Sådan. Og så har energi, så Katja kom og kysse på gennem. Ej, det er godt, Ronny. Jeg er helt omkørende. Fuldstændig. Lige nu, men jeg håber, det er bare træls af de tre, der står derude. Ja, han har sagt det. Jeg har det lidt skidt med... at hun står, hvor hun står i dag. Det er meget specielt. Der er opstået et eller andet imellem mig og Katja, som bare ikke kan beskrives med ord. Jeg er hyldet over, at du ikke har været her hele ugen. Ja. Jeg skal bare ind igen. Længere bedre. Du skal bare vide, at jeg er evigt taknemmelig for, at jeg har lært dig at kende her. Og i din måde. I mean that from the bottom of my heart. Bottom. Der er en vis tryghed omkring Katja, som jeg mangler hjemmefra, som jeg får af hende. Det bliver sgu svært, hvis hun går hjem i dag. Det bliver noget rigtig lort, hvis hun går hjem i dag. Wow. Ja, for helvede, mand! Det var godt! Ja, det må jeg undskylde. Nej, Lærne, det er ånd, det er ånd. Du siger en ting. Hun elsker mig. Hvad fik hun? Det skal jeg sige. Jeg er rigtig, rigtig ked af, at Katja, hun ikke er kommet tilbage. Min lille wifey. Det skulle hun bare, hun havde. Jamen, i min verden fortjente hun bare rigtig meget at komme tilbage til huset. Men det gjorde hun ikke.
det gør bare ondt i mit hjerte. At mennesker udenfor ikke har kunne se, hvor fantastisk hun er. Fucking vigtigt, mand. Jeg havde godt set den komme. Hørte du det? Præcis i den række familie, I havde. Jeg var faktisk ikke rigtig... Jeg var en lille smule. Ved du hvad? Du er helt rosset pisse sur på mig, fordi jeg reagerer, som jeg gør. Det er skide lige glad, mand. Ved du hvad? Jeg har sat mig på blivet rigtig. Ved du hvad? Tusind tak, jeg sagde det til jer, mand. Tak. Det er så fedt, at Daniel kom ind ad døren, mand. Jeg kan slet ikke beskrive det. Jeg er helt op at køre. Jeg springer op af sofaen, og så løber jeg direkte over i armene på ham og giver ham verdens største krammer og siger tillykke. Og hvad sagde jeg? Jeg er helt op at ringe, og jeg kan godt mærke, at det var måske en overreaktion, det her. Men, jeg har også været inde og sige undskyld på min reaktion, men jeg ved, at de havde alle sammen reageret lige sådan, hvis Tanja var kommet ind. Og så var jeg blevet lige så ked af det. De har været fucking ligeglad med min reaktion. Men jeg er virkelig bare så hammerende glad, så det kan slet ikke beskrives. Det er så flit, mand. Jeg har slet ikke regnet med det. Men ærligt, jeg har slet ikke regnet med så tur det gamle bord. Nej. Jeg ved godt, du er glad for Daniel tilbage, det er vi andre også. Ja, jeg har lige været inde og sige undskyld, jeg ved godt, min reaktion var overreaktion. Nej, det er ikke det, men det er bare fordi, du blev ved. Malene reagerer, som hun helt intuitivt føler for. Hun råber yes, fordi hun bliver glad for Daniels vegne og på sin egen, og det skal hun have lov til. At folk de mukker over det, det synes jeg er barnligt. Nu er jeg bare rigtig glad for Daniel er, og jeg kunne forstå, at reaktionen havde været anderledes også. Hvis det var Katja, der kom ind, så havde alle sammen, I havde været rigtig glade. Jeg havde været lige så ked af det, som I havde været nu. Og det er der ikke nogen, der har trøstet mig over. Der er ikke nogen, der respekterer mine følelser, hvordan jeg har det for eksempel. Så jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle lægge bånd på mine følelser, når jeg virkelig er jublende glad over, at Daniel han er kommet. Så mine forventninger er, at jeg kan få lov at forklare mig til de folk, der har ondt i røven over min reaktion. Og hvis de ikke har brug for den, jamen... Take it or leave it. Nej, men nu siger jeg det bare til dig, så ved du det. Ja, det er også derfor, jeg sidder herude. Jeg bare... Der kommer alkohol senere og sådan noget, og så sidder følelserne ude på tøjet. Ja, men det er godt klart. Jeg har undskyldt min reaktion, og det vil jeg også godt sige til dig, for jeg kan godt forstå, at det er ikke mig. Jeg siger det bare. Ja. Jeg har nogle andre ting at tænke på, så det ja, okay, er ja. Det er lige et fjerde eller femte gang, lige for at vide, hvordan jeg skal opføre mig. Men, Lene, bare... Jamen, det er overstået. Jeg blev bare glad, og så er den ikke længere. Daniel og mig er de nye. Sammen med Silas, og det kan godt være lidt stramt i det hus her, fordi de bonder så meget på kryds og tværs, og altså, jeg ved ikke, om de tror, det er et efterskoleophold, hvor de alle sammen skal elske hinanden. Jeg tror, de har glemt nogle gange, at det er et spil, det her, og det er et udskillingsløb. Prøv at høre, I må slet ikke tvivle på, at jeg har forståelse. Nej, det må I fandme ikke tvivle på. Jeg jubler indvendigt, det skal der selvfølgelig være tvivl om, men jeg vil heller ikke juble alt for meget i forhold til de andre beboere. Nej, det gør vi ikke. Nej, nej. Du skal bare fortælle det. Du har situationsfornemmelse. Det er nogen andre, der ikke har. 100. Ja, men det er jo fordi... Jeg havde ikke lige sådan, altså. Ja. Som I havde. Det er også, og jeg har kæmpe respekt for, at du ikke jubler, når du kommer ind. Jeg har ikke lyst til det. Nej. Jeg har kæmpe respekt. Det har jeg ikke lyst til. Og den, jeg har intet imod. Det er der ingen, der har her. Nej, det er... Altså, det er jo den anden, der står. Ja. Det der problem, det er tre store, der står derude. Og der kommer kun to tilbage. Det er... Jeg har da lyst til at danse og hoppe rundt. Men det kommer også sikkert senere. Nu skal vi have holde en fed fest, og der skal nok være gang i mig. Det er Red Bull og vodka! Nej, det er Tinder! Nej, det er altså også federe. Det er Red Bull og vodka! Det skal lukke, du, mand! Vodka Red Bull. Huset uden Katja, det er nok meget individuelt. Altså, jeg synes jo, hun var for negativ. Der er andre personer, eksempelvis Tanja, der vil synes, det bliver trist. Det er meget individuelt, hvad folk de vil synes om, at Katja ikke er i huset mere. Jeg vil gerne have slips. Ja, jeg har den sådan. Ja, tænkte, du gerne vil have noget Red Bull og vodka. Jeg ved, hvor meget du elsker Red Bull. Er der vodka? Der er vodka Red Bull. Ja. Du ved, det går ondt på mig også. Kom og skal til at savne den.
Det er ikke fordi, jeg ikke kan lide nogen af de andre piger, det kan jeg. Jeg har bare haft et helt specielt forhold til Katja. Jeg kan tænke noget og kigge på hende, og så ved jeg, at hun tænker nøjagtigt det samme. Mm. Jeg håber på, at balancen den bliver bedre i huset, efter at Katja hun er gået ud. Fordi jeg synes nemlig, at hun var en del af den negative stemning. Bare skru lidt højere op. Ja, jeg ville gerne have sagt fest med de andre beboere og fyre den af, hvis Pete på han synes, vi skal have det sjovt, og det håber han, vi skal. Så vi tager selvfølgelig alkohol, der er derude, men jo, jeg vil gerne holde en rigtig stor fest lige nu. Jeg er rigtig glad. Ej, så rigtigt, det gør du ikke. Jeg skal bladre ind i det her, mand. Gør det! Gør det! Gør det! Gør det! Daniel, gå tilbage. Jeg mener det, for ellers så går det galt. Jeg bliver fucking sindssyg i det her hus. Hvad der sker? Fortæl, hvad der sker. Fucking sindssyg! Hvad laver han? Skal han vaske sin pik nu? Ej, han skal tisse. Ej. Mit hjerte kalder på dig. Mit hjerte kalder på dig. Daniel, gå tilbage. Jeg mener det, for ellers så går det galt. Jeg bliver fucking sindssyg i det her hus. Hvad der sker? Fortæl, hvad der sker. Fucking sindssyg! Kom her. Kom her. Skal jeg lade dig være? Ja. Hvad? Ja. Har du brug for noget, Inger? Ja. Jeg har sagt eller gjort et eller andet, der pisser dig. Nej. Sikker? Ja, ellers har jeg nok sagt det til dig. Hvor siger det? Det er bare, du har opført. Det var mærkeligt, hvis du ikke går. Jo. Ja, det er bare skidt i går. Nå. Så da jeg spurgte dig, om der var noget galt, og du svarede nej. Mm. Så kunne du ikke bare have sagt, at du havde det skidt? Nej. Hvorfor? Fordi sådan er. Vi snakker ikke om ting. Det har jeg sagt til dig. Jamen, skal det i orden at sige, hvis man har hovedpine eller ondt i maven eller eller andet? Det har jeg heller ikke. Nå, okay. Hvorfor tror du, det er noget, du har sagt eller gjort? Hvor siger du det? Fordi jeg føler bare, at du er indrørt mig. Men det er okay. Det er bare, når man er vant til, at du er på en måde, så det bare... Jo, på flere måder. Ja, ja. Men forstå mig ret. Forstår du, hvad jeg siger? Halvdelen sådan gør jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi at du snakker kinesisk. Nej, jeg gør det ikke. Det gør det. Det gør det ikke. På fuld smør. Hvornår? Tit. Ja, vi forstår bare ikke hinanden. Eller vi har forskellige holdninger. Eller? Altså, men det bunder jo lige så meget ud i. Der er rigtig mange ting, vi ikke kan snakke om. Mm-hmm. Ja. Så snakker jeg jo lige så meget kinesisk, som de andre gør. Ja. Nå, okay. Godt. Men der er, jo. Der er nogen, der ikke snakker kinesisk. Nå. Hvem? Nogen. Du må fortælle mig, hvad der er for fanden. Der er ikke noget. Det er ikke, fordi det er et problem. Nå, okay. Det er en smule irriterende, at når han kommer til mig, jamen, så er jeg åben som bog. Men når jeg kommer til ham, så er der alligevel en mur, man skal bryde, ikke? Du er irriterende at gøre det der. Mm. Giv mig et kram. Mm-mm. Jo.
Det er bare fordi, vi er nogle mennesker, der holder af dig, jo. Ole. Er du med en put? Lille smule, inden I skal i bad. Så kom. Jeg fik at vide, at han havde det skidt i går, og så har jeg det at arbejde med. Jeg føler, det er afsluttet, men jeg ved jo godt, at næste gang, der er noget, jamen, så starter vi bare forfra igen. Jeg savner dig en lille smule, jo. Mig? Mm. Hvor har jeg været henne? Du ved jeg ikke. Det må du fortælle mig. Jeg har været lige her. Malenes måde at juble på er endnu en gang til debat. Hvor har du den indstilling fra, at jeg har sagt, at jeg ikke vil reagere sådan? Jamen, jeg synes bare, selv du sagde det på et tidspunkt, at der er ikke noget ondt i det. Nej, det ved jeg godt. Jeg synes bare, jeg har hørt dig sige, at du ikke var typen, der sådan råbte og skreg, når du vandt noget. Eller? Det er jeg. Fuld gerne vinder. Okay, og det er jeg kan bare ikke misforstå, eller høre mig i nogen drømme eller andet. Det er fordi, nu gik jeg bare spekuleret lidt over den. Jeg vil sgu gerne lige, fordi det er jeg ked af, hvis du har fået indtryk af. Jamen, jeg kan jo prøve at høre, at 100% ikke... også godt forstå, at den måde, du reagerer på. Jamen, fordi at det er jeg glad for, det du er siger. Ny, der kommer ind i det. Jeg tre, der ligesom er nye, så jeg kan sagtens forstå din reaktion. Hvor meget havde I måske respekteret mine følelser, hvis det var Katja, der kom ind? Det er det, jeg mener. Ja, jamen det var, jeg er nødt til lige, at du husker at vente den om. Men prøv at høre, det er det, jeg bliver ved med at sige. Er der noget, jeg ikke er interesseret i, så er det at sove andre mennesker. Og det kunne jeg godt mærke, at jeg gjorde det med min reaktion. Ja, det kan. Men jeg er meget reagerende, og jeg er ked af, hvis jeg har sovet jer med min reaktion. Nej, du har ikke sovet overhovedet ikke. Det er sgu ikke, fordi jeg sidder og tænker, hold kæft, en million, mand. Vi er lige, altså, jeg vil lige så gerne vinde 500.000, som I vil. Vi skal også vende os til, at der er tre nye personer her i huset, som også skal have plads til at være sig selv. Ja. For vi har ikke, især jeg har i hvert fald ikke tænkt mig, altså gøre jer anderledes, end hvad I er normalt. Så det, at jeg skal både gå på kompromis, og det skal I også. Ja, det er nemlig rigtigt. Så man det forstår det, hinanden. Det er det, der gør, når man bor sammen. Lige præcis. Ja. Man kan godt være glad, uden at træde på andre. Og det er det, så lige skal huske næste gang. Så kan man, der er jo masser af rum, hvor I alle sammen sidder og samlet. Så kan jeg sagtens gå herud og give en sejrstans for mig selv, hvis det er det, jeg har brug for. Ikke? Og det ved jeg jo så til en anden gang. Og det er det der med at lære sin fejl. Men altså, juble, når jeg vinder, det vil jeg nok aldrig holde op med. Jeg er også glad for, at han kommer ind igen. Det sagde jeg også. Men jeg tænker også bare. Jeg mistede Aisa too, da hun forlod huset. Det var ligesom at miste en søster også, ikke? Ja. Og så Rikke Katja, der igen, til at miste en søster. Jeg ville slå til ting og sådan noget der, så jeg måtte lige gå ind og råbe i hovedpuden et par gange. Fuldt i tårer. Ja. Da jeg så hende på at glemme, tænkte jeg, ej mand, det går helt galt det der. Så kommer hun ind. Jeg er ikke klart i 6 år. Sådan en lille petit. Nej, man bliver fuld af følelse, tror jeg. Ja, men der var altså. Jeg fik også et godt forhold til hende. Du vil også lige have flætninger, hun har lavet. Og det er den der med lige at sørge for at blinke en hel masse gange, så tårerne lige kan løbe på tur. Jeg kender det godt, mand. Det skal jeg ikke. Her kommer jeg. Men ved du hvad, vi kan betrygge os med? Katja holder øje med at stå nu. Ja, for satan. Katja ryger ud i aften, og hvor ufedt det er for mig personligt. Så når jeg ser strategisk på det, så er det ret fedt. Fordi det virker lidt som om, at kong David og dronning Tanya, de er ved at miste lidt af deres magt, eftersom deres undersåtter bliver stemt ud. Altså, vi kan nævne Victor, Hartmann og i aften Katja. Det virker som om, at deres flok mindskes, mens de nye er kommet ind, og ligesom har vokset en anden blok frem, som består af de nye, mig, Julie, Camilla og måske endda Lene også. Jeg kunne godt se, at i fremtiden her i huset, måske endda over de næste par dage, kan der komme en form for magtkamp. Philip, som jeg også sagde til Tariq, jeg er ked af det, dreng. Nu kommer jeg til at hænge på mig. Jeg vil hellere end gerne hænge på dig. Åh, det er godt.
Jeg føler bare lidt, jeg har været hængetræk de sidste par dage. Hold nu din kæft. Nå, men det gør jeg. Ja, men det skal du ikke. Du kommer, og du ligger der. Jamen, det jeg er ikke så god til at være... Julie også lige sagt, jamen, Julie har også lige sagt, at jeg har stået der, og jeg kender følelsen og sådan nogle ting. Problemet er bare, jeg har ikke samme kemi med Julie, som jeg havde med Katja Hartmann. Nej, præcis. Så det er svært at ligesom... Ja, og der har jeg lidt mere kemi med jer drenge, hvor... jeg kunne godt bruge en lille veninde en gang imellem, men mine veninder, de er desværre flot redden af. Så må jeg bare holde mig til jer drenge, og det... Men jeg vil også sige meget, du var god til at komme til mig og sige, at du er okay og sådan noget. Jeg skal nok prøve at gøre det samme. Det er ikke, fordi jeg ikke tænker på dig. Men jeg er ikke særlig god til at komme og sige... Men det er ikke det, jeg forventer. Er det okay? Det er ikke det, jeg forventer. Jeg forventer bare, at jeg også bare kan sætte mig ned og sige, hold kæft, er der noget, jeg har mit lort i dag, eller et eller andet, ikke? Du ligger der bagover. Så jeg er alene. Du ligger der bagover, hvis der er noget. Nå, forstår mig ret. Det er sådan noget, vi piger gør, ikke? Men det er jo... Ja. Du kommer bare med dit pigeknald, og så skal jeg nok lytte. Du kommer til, det lover du gør. Jamen, det vil jeg hellere end gerne. Tanja måske lidt rørt over tabet af hendes to næreste undersåtter, det vil sige Hartmann og Katja. Det har ligesom været en trækløver. Så det kan godt være, at hun er lidt knust over det tab over den næste par dage. Og overlader tøjlerne til Kong David. Hvem ved? Jeg har nogle gange haft svært ved at finde ud af, hvor jeg har dig. Men personligt, jeg har det sådan her herinde. Så Rik og Philip, har jeg haft en rigtig god kemi med fra start af. Og dem er jeg trygge med. Og nu, men og har fundet ud af mange flere ting om sig. Så er det ikke sådan personligt at komme over, og folk er ked af det. Nej. Så kommer jeg ikke over lige og trøste mig sammen. Jeg gjorde det lige, det lader du ikke mærke til, men jeg kom ind lige der Ronny kom der. Men jeg kunne måske mere væk, og så tager jeg den væk efter, fordi jeg er ikke så god til at være ked af det. Mit taktiske hjerte fryder sig. Er du klar? David. Skål. Jeg har vores... Nej, det er fint. Tag. Philip er kommet i tanke om, at han savner Hartmann. Så længe jeg er herinde, så vil jeg stadig tænke på hende. Så er det klart, at jeg har været herinde og haft noget med hende. Og jeg er stadig inde i gamet. Vi har også snakket om ting, når man kommer ud, men... Må man tage noget ud? Der er ikke andet for. Det er ikke irriterende, men følelsen af at blive ved med at have det der, kan godt nærme mig lidt. Ja. Men det er ikke fordi, jeg vil gå glip af den følelse, men det er bare... Men det er bare dejligt at kunne putte den gang. Ja, præcis. Men jeg tænker, at jeg bliver ved med at sidde der, fordi... Og samtidig er det også dejligt, fordi så har det ikke været forgæves, det jeg nej, det er jo brugt tid, og det er gjort, men også det der, jeg synes, det er nogen af dem, der savner det tryghed. Bare det, virkelig, det er så meget sex, men det er ikke med en pige det og ligge hygge. Det var bare en bonus, ja, jeg kan sige. Ja, og pjat med hinanden. Men bare det, at kunne ligge sådan en, det var det vigtigste. Hold om, det var rigtig rart. Det var virkelig dejligt. Nå, altså, jeg har ikke sagtens fundet, jeg ikke haft, som jeg ved ikke, om jeg har sagt til dig, men jeg har ikke haft en pige i 6-7 år, nej, hvor jeg virkelig har tænkt, kæft, det er rart. Det er dejligt at bare ligge og holde. Men om en pige, ja. Ja, sindssygt. Det der lys over... Ja, så flot. Bare en flot pige derovre. Hun er, jeg tror da helt sikkert, at du kommer ud, så vil jeg gerne snakke med dig. Det er bare spil. Når du kommer ud, så er det slut. Glem den. Start på nu. Ja, så er det bare en eventyr, du har haft derinde. Så. Lige præcis. Forhåbentlig lavet noget der, altså. Vinder for liv, og du har støbt noget sammen, når du har kørt derinde. Og så kan du tage herfra. Altså, det er det eneste, jeg håber. Ja, ja. Det tror jeg også, der ikke kommer. Om så det er bare, må jeg pansætte bilen en gang, når du kommer over. Du siger, at jeg kan høre for. Du. Ja, det er bare sjovt, når man bliver med at have den der følelse herinde. Altså, man kan, du kan slet ikke, den kan, lige meget været, så den forsvinder. Ikke for at komme ud og få bebrejdet tingene, ej, hvad der er sket, og hvad der er gjort, hvad der er sagt. Og... Det var dig, der åbnede for slusene. Er det okay, lige til at bruge sådan? Gør det. Er ærlighed, der kommer. Nej, så rigtig, det gør du ikke. Jeg skal bade ind i det her, mand. Gør det! Gør det! Gør det! Gør det! Gør det! Gør det! Hold nu op. Hvor gammel er du? Hold nu op, Malene. Jamen, så bed mig om at gå, mand. Det der, det er ulækkert. Nej, jeg har kun gjort det 16 gange med mig. Jeg er bare pis på hende. Jeg skal lige forklare hende det. Det er fucking bare... Det er normalt, det der, Malene. Det er fuldstændig... Det er ikke normalt i mine øjne. Det er ikke normalt i mine øjne. Jeg har gjort det 100 gange, det der. Prøv, jeg siger en ting. Jeg accepterer det, men jeg siger til jer, at det er ikke normalt i mine øjne. Jeg synes, det er klart. Jeg synes, det er uopdragen. Hvor mange tror du, der er pisset i Spanien? Ja.
i den der. Ja, men det er også derfor, jeg ikke bader i. Det er derfor, jeg slår ud. Malene, det er ikke engang kunne. Jeg siger til jer, jeg accepterer den, og sådan ikke længere. Hold kæft, hvor er det provokerende, Daniel, mand. Du har fandme vokset op, mand. Malene, det er ikke engang kunne. Malene, stop nu af, Malene, prøv at. Det er da vildt, jeg synes, det er barnligt, mand. Jamen, prøv at, det er det, jeg har gjort en gang. Efterskole, 14 år gamle, mand. Jeg synes, det er vildt ulækkert, mand. Men det er en gang til, så kan jeg da være med at drikke, hvis ikke kan få. Malene, kigger på udenfor, mand. Jeg ved, hvad de sidder og kigger på. Ej, mand. Kæft, min mor og far, de er fandme stolte af jer. Nej, de er fandme stolte af jer. Det kan jeg ikke kunne. Puh! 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 Skål! Skål! Skål for satan! Men der er sgu da nogen, der er nødt til at fortælle jer, når I er forkert på den, mand. Nej, det kan jeg da godt forstå. Nu kæft! Nu stopper du! Nu holder du din kæft! Make me happy! Kan vi ikke blive enige om, at når I gør det, den her skal, så vi lige Malene? Kan du lige vende dit fede fjæl til den anden vej? Fordi jeg bliver eddermed med sur afsats, når jeg sådan lidt gav. Nej, når jeg står en brud, så siger det, men når jeg pisser, så holder jeg min kæft. Du er... Nej, det gjorde du ikke, for du gjorde det med åbent. Jeg skal have noget fint, Jeg gik ikke. Men når jeg er i byen, så gør jeg det også. Så ja. Pisser jeg. Når jeg er byen, så gør jeg det. Du skal tage for rigtigt hår, kammerat. Det er blevet rigtigt, kan du ikke se det? Det synes jeg, man kan se. Alle en ting kan du sige. Hvis jeg ikke snart får tømt mine plager, så sprækker kjolen. Hvem er der først? Jeg er efter Malene. Nå! Jo, det sagde jeg også, fordi ellers sprækker min kjole. Min mave, den er bare helt... Og du skal ikke begynde at trykke mig på maven eller kilde mig eller noget, for så tisser jeg bukserne. Du er advaret, du gør det ikke. Du gør det ikke. Stop. Jamen altså, lad mig sige det sådan. Jeg vil helst ikke drikke for meget, for at en fyr skal leve op til guf-stadiet. Fordi så næste dag, når man er ædru, ikke, så tænker man, oh my god, hvad er der sket her, ikke også? Ronny kan til gengæld sagtens få øje på noget guf. Du har en kavillere i gang. Der er noget så flot. Se. Må du smage min mund, mand? Nej. Smage. Nej. Julie! Det er kun luftkys. Ja. Jeg går ud og pisser herude. Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Det har det gjort så mange gange. Det kan godt være, det holder du op med, for jeg skal bade herude. Jeg vil ikke ud. Ja, men jeg holder på den. Jeg holder fast. Du skal ikke tisse. Kom, du tisser ikke derude. Ah, okay. Det gør du ikke. Du går hive med tisse, mand. Jamen, det gør du ikke. Men jeg rager dig. Det er ikke nok, men jeg rager dig på Dylan. Jeg har raget på Ronny, undskyld. Du går rager i penge, mand. Ja, alt er normalt. Men han skal ikke pisse i badet, mand. Jeg slår knude på den. Min skal er skål! Skål! Til os, der er tilbage i huset. Skål! Skål til dem. Og vi har svaret, før vi nåede så langt. Skål. En hård net. Nej, ved du hvad, Ronny? Du må ikke tisse der, please. Malene taler alvor med Silas. Silas nusser sin boller. Du og jeg kan heller ikke stå sammen i en finale. Det kan vi godt. Det kan vi godt, men der er kun én af os, der vinder. Og jeg kan prøve at høre, jeg kan ikke tage hensyn til, hvordan andre føler, jeg er. Jeg er her, fordi jeg er den, jeg er. Jeg har ikke tænkt mig at lave om på dig. Det er ikke for at korrigere. Den eneste grund til, at jeg siger det, ikke? Det er fordi, jeg ikke vil have, at du skulle blive uvenner med de andre. Jeg bliver ikke jeg er ligeglad, om jeg skal gå med uvenner med folk i 2 måneder. Jamen, hvis jeg går ud som venner her, så har jeg ikke, så har jeg stadig vundet. Jeg er ikke. Jeg er fucking det er ikke. Det er jo ikke dem, der bestemmer. Jeg er ikke ligeglad med, at folk skal gå og have et dårligt syn på dig. Nej. Fordi at jeg kan godt lide dig. Jeg kan sige, Lasse, er du spor i tvivl om, at jeg ikke kan lide dig? Nej, det er jeg faktisk ikke. Men ærligt, så følte jeg faktisk, kan du huske, at jeg skulle falde sådan noget? Så følte jeg faktisk, at fordi at men det kan jeg godt huske, dig og Daniel havde flere relationer, så følte jeg mig som tredje jul. Ja, og kan du, da du, efter du sagde det, så burde du også have kunne mærke på mig, at jeg har gjort mit. Nej, det er rigtigt. Ja, jeg har fandme gjort mit for, at du skulle ikke føle dig som tredje jul.
Men jeg, altså, en ting er, du siger til mig lige nu, jeg føler mig som tredje jul, så kan jeg ikke gøre det lige nu. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det her det er datid, og det er fortid, og det er lang tid siden. Men i det, du siger det til mig, så kan jeg ikke bare lige pludselig sige, men det er du ikke, vel? Altså, så er jeg nødt til ligesom at vise dig. Men det var jeg. Det er vi enige om. Og da du siger det til mig, så er det jo min, det er min opgave at vise dig, at du er ikke et tredje jul her. Og nej, også det, hvad der er. Jeg tjekker ind med to, som er fra samme sted, kender samme folk, ikke? Jeg tænkte nok, I var ved at være færdige. Nej, jeg tager dig lige om munden. Jamen, kan jeg så lige få lov at tisse? Hvad er det for lort? Ja, er du fuld? Nej, det må du lige vente med. Jeg kommer fast, jeg kommer fast, jeg kommer fast. Sanja, ja, jeg kommer nu. Det er for det første. Det er du skal rende mig om. Jeg er gentleman. Heras! Sanja. Kom. Sanja, fire gange. Ja. 1, 3, 4. Så god mærk, Ronny. Jeg er ligeglad. Jeg skal lige ved bunden, mand. Du skal ikke bunden. Du skal bare drikke. Der er ikke noget, der er normalt her. David! Ronny, seriøst, vi er bare ude af de samme damer. Camilla og Lene og oh my god. Står du og flytter? Nej, jeg siger bare, det er de gode hår, jeg tænker på. Det er ikke opsmag. David, hvorfor flytter du? Nej, det var de gode hår, jeg tænker på. Nej, det er mig, der flytter med ham. Nej! Var det de gode hår, jeg tænker på? Jeg må ikke sige det. Jeg er så god til det her spil. Hvad skal vi gøre for en lille dag? Så ligger du mig sådan skaldet med din alvorlige samtale. Det er virkelig perfekt tanke. Kæmmer lige der. Silas, jeg vil gerne sige noget til dig. Bare inden jeg bliver sådan rigtig sur. Ej, har jeg pisset dig af? Ja, en smule. Okay, hvad kommer det? Bare lad være med at gå rundt og rave pigerne på røven. Det har sgu da heller ikke gjort. Jeg var lige foran dig, da du næsten klarede på tænden i røven. Nå ja, men der er forskel på næsten. Altså, du vil ja, ja, men, danse så loose. Jamen, bare det, jeg siger. Det. Jamen, det er bare det, jeg ser. Jeg siger det bare til dig. Det er cool, det er cool, det er cool. Så meget bra. Og det ser du kun for... Det var skønt, da og det ser du kun, fordi du ved, jeg kender dig. Ja, ja, det er præcis. Det er der, hvor du skal have din kæft. Men det er meget kønt. Ja. Dan, er det ikke også rigtigt? Dan, mine mænd er. Er det ikke rigtigt? Prøv lige at høre efter. Det er Bjørn, han sagde, du mente ham ikke. Men jeg hørte det ikke. Jeg sagde, at du skulle flytte op i hovedet. Ja, ja. Ja? Du flyttede til mig. Nej. Han prøver ikke at løfte mig. Dan. Der skal ikke lægges skjul på, at jeg er en temmelig presset kvinde lige i øjeblikket. Seksuelt frustreret. Du kommer til at få det rigtig hårdt. Det er tavligt. Jeg har fået sumak på halsen. Jeg er ikke så stolt af det. Jeg tror ikke, jeg har fået sumak siden 6. klasse måske. Jeg føler, at jeg følger moden nu i forhold til folkeskolen. Det er lækkert.
Hvem har givet dig? Hvem tror du? Bjørn, jeg stoler på dig! Nej, jeg må lige se. Meget tydeligt. Nej, jeg tænder helt af. Kan man se det nu? Der er ikke nogen, der skal gøre noget. Du skal blive her. Man skal bare holde sin kæft. Tak. Jeg kan godt stå, du bliver glad. Jeg er selv en vindertype. Men vi har været sammen 40 dage. I har kendt en anden 3 dage. Du skal tro på, hvad jeg siger til dig nu. Hvis Silas kom ind ad den dør, så havde jeg ikke reageret sådan. Og du må prøve at høre, hvad jeg siger. Der er ikke nogen, der har noget mod dagen. Men vi holder meget kæft, at vi er sammen ind før. Kom lige herover. David, du er ikke vurderet. Det kan de der vurdere. Jeg bare, vi skal sige det en ting. Du kan vurdere ting, som du har løst til. Er det sådan, du har det? Hvis jeg får gode venner, så er jeg heldig. Det får du ikke, når du opfører dig sådan der, jo. Det kan du jo ikke. Du har lige sagt til mig, du er ligeglad med, om du får nogle venner eller hvad. Du skal bare være inde og vinde. Nej, det sagde jeg ikke. Jeg er her for at vinde. Jeg er her ikke for at få gode venner. Og hvis jeg får det, så er jeg heldig. Og det siger jeg en gang hvordan til. Hvordan bliver vi uvenner så hurtigt? Men jeg er her for at vinde 500.000, og ikke en skid af andet. Fint. Jeg vil gerne have gode venner. Jeg har respekt for de mennesker, der er omkring mig, men jeg har ikke tænkt mig at lave op på mig selv. Nej, men det er ham, der starter. Undskyld, jeg siger det. Jeg har bare mistet alt respekt, tillid, alt, hvad der findes i hele verden. Det har jeg mistet til dig. Kemien passer måske bedre. Kemien? Du er så falsk, mand. Du er til at brække sig over. Jeg er til at brække mig ud over hele dit fjæs. Mit hjerte kalder på dig. Mit hjerte kalder på dig. Altså, jeg har bare mistet alt respekt, tillid, alt hvad der findes i hele verden. Det har jeg mistet til dig. Ja. Kemien passer måske bedre. Kemien? Du er så falsk, mand. Du er til at brække sig over. Jeg er til at brække mig ud over hele dit fjæs. Der er fest og drama i Big Brother-huset. Men jeg synes ikke, det er fair, at du står og råber og skriger, at du ikke vil have nogen venner herinde. Skal vi lige blive enige om, hvem der starter med at råbe og skrige? Og det er fint nok, det ved jeg ikke. Men jeg har det sådan. Jeg råber igen, når jeg bliver råbt. Jo, det ved jeg godt. Det er ikke det, jeg siger. Det, jeg siger, det er, at du står og råber, du ikke har for at få venner. Lad os lige køre den. Okay, men så hør på, hvad jeg siger. Du står og siger til mig, at du står og græder. Og du er ked af det på vores vegne. Så skal du ikke stå og græde på vores vegne, når du er ked af og sur på dig selv. Det er fordi jeg har så meget empati. Man føler bare, at der er nogen, der er her for at lave kaos og for at opføre sig åndssvagt. Så du kommer aldrig, så sagde jeg til hende, du er ikke værdig til at vinde Big Brother så, hvis du ikke er for at få venner. Nej. Ja, men det er jo ikke jer. Det er jo seeren, der bestemmer, hvem der bliver fucking Big Brother-vinder. Og det er fordi, hun har set det. Og det er det, der gør, for det så ser jeg noget til. Man skal også bare tænke på, at vi er altså rigtige mennesker, og det kan være rigtig, rigtig psykisk hårdt. At bo i et hus, hvor du ikke ser andre, du kommer ikke nogen steder, og specielt når det går ud over dem, jeg rigtig godt kan lide, så er det virkelig svært. Jeg sidder fucking hele tiden og turde, men jeg kan bare ikke lade være. Så er det sgu da rart at få at vide, at du har noget fornuft oppe i dit fucking hoved, siger hun til mig. Nej. Så siger jeg, okay, du kaldte mig lige for en fucking idiot. Ved du hvad? Fuck dig. Og så gik jeg. Jeg bliver fandme ked af det nu, når folk de betvivler mig mine følelser. Jeg er pisseglad for de mennesker, jeg har mødt herinde, men jeg bliver fandme sur, når du bare lige fortæller mig noget andet. Ved du, hvad det værste er? Dennis har lige angrebet dig, men jeg ved, at du... Jeg er lige glad med, hvordan jeg siger tingene på. Jeg siger lige nok det, hvad jeg tænker. Silas, back off et øjeblik. Jeg gider ikke sidde og hisse mig mere op nu. Uden til, at jeg tog den samtale med hende, det var fordi, jeg tænkte, okay, hun skal have lov til at vise, hvem hun virkelig er, fordi hun er jo fuld af lort. Hun spiller et fucking spil. Ja, det der, det er ikke. Det hun er ikke sådan der. Hun ved alt om, hvad hun ved. Tror du selv, hun er for at stoppe mobning? Tror du selv, hun er for at stoppe mobning? Gud, er hun der røv. Det er det samme med Camilla og hendes dyrevelfærd. Hun render rundt i pels. Jeg bryder mig virkelig bare ikke om, når der er folk, der står og opfører sig dumt over for de mennesker, jeg virkelig holder kært. Hvis folk ikke kan lide mig, jeg er fucking ligeglad, så må jeg ud af det her spil. Og jeg kan ikke gøre for, at tre mennesker, der kommer ind midt i spillet, ikke kan lide mig. Det er ikke mit problem. Jeg kan rigtig godt lide Dan, men han har for 10 minutter siden skuffet mig rigtig, rigtig meget. Og det har Julie sådan set også. Det er da meget mærkeligt, hun har gjort det, for det har jeg da vist også opdaget for et par dage siden. Julie, hun brød sammen den dag, Daniel, han scorede på dødsgangen. Der tænkte jeg, okay, slap lige af, mand, han har ikke engang været her i 48 timer. Så det er ikke for sjov, altså. Det er så irriterende. Jeg bliver ikke stille, vi snakker der. Nej, vi snakker hele tiden. Lene snakker. Det er bare ikke mig, der løber frem og tilbage, som jeg gjorde lige før. Det er det eneste. Kan du gå ud, Camilla? Jeg kan ikke snakke lige uden, når Camilla er. Nej,
Fordi hun går direkte ud og siger det til Malene. Ja. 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 Det gør du, Camilla. Ej, jeg blander mig. Du har været helt oppe i syvende himmel. Camilla, nej, jeg vil gerne have lov til at sige en ting. Du burde som gammel beboer have bakket de gamle beboere op, hvis du vil opbygge noget med de gamle beboere igen. Jamen altså, jeg har bare mistet alt respekt, tillid, alt hvad der findes i hele verden. Det har jeg mistet til dig. Kamin passer måske bedre. Hvad tror du, de er gang i? Tror du ikke, de har set udefra, at du har spillet offeret hele vejen igennem, og derfor slikker røv på dig? Prøv her, jeg gider slet ikke, at der skal være nogle diskussioner. Jeg er ude af diskussioner. Jeg er her for at have det godt, og jeg gider ikke. Please, hold kæft nu, Dennis. Jeg gider ikke alt det der. Nej, men så... Altid et eller andet negativitet. Jeg kan ikke overskue det. Men så snakker vi helt normalt. Glem det. Der holder rigtig meget af hver af jer på den måde, jeg er. Og det er jo ikke, fordi jeg er her ikke for at hade jer, mand. Men det er det, jeg føler, jeg får at vide. Det bliver sgu ked af det. Jeg står på min mor. Jeg har ikke hørt overhovedet et ord, hvad I ser om. Malene, uanset hvad, når man står og råber og skriger, så skal du ikke gå op til de to, du er kommet ind med, og stå og kysse dem begge to på kinden, mens jeg står og råber og skriger den ene af dem. Prøv, så føler jeg, at du går op og siger til dem, ved du hvad? Fuck ham, vi holder sammen. Derfor bliver jeg rigtig sur på grund af, at Katja er røget ud på det her i dag. Mm. Fordi jeg føler, at det har været taktisk spil, lige siden du er kommet ind. På en eller anden måde føler man bare, at han har røvrendt os alle sammen. Vi har bare været så fucking dumme. Og... Fordi jeg føler bare, at vi skulle have spillet det her kort meget bedre, end da det er blevet gjort. Fordi det har været de gamle mod de nye, udover Camilla, som holder med de nye, fordi at der er ikke nogen, der gider at snakke med hende. Hvorfor skal jeg tale med nogen, der sidder og bagtaler mig? Har du nogensinde forladt det her, hvis ikke det var, fordi din veninde var herinde? Ej... Det kan du ikke svare på. Det kan du ikke svare på. Er det ikke latterligt? Det kan du ikke svare på. Du er så falsk, mand. Jeg er til at brække sig over. Jeg er lyst til at brække mig ud over hele dit fjæs. Hun fatter bare ikke en skid. Hun er så fucking røvslikkeagtig, at jeg... Ja, mand. Kæft, hvor er det klamt at være sådan en person. Men der kan man være flere forskellige personer på en gang. Så for fucking nær sig selv fra starten af. Jeg har været mig selv fra dag 1, og det kan ikke tåle, du har været tre personer. Du er så falsk, at det er til at brække sig over. Du er sådan en møgkælling, mand. Prøv at høre. Hvad fanden vil jeg ikke? Jeg har aldrig slået på nogen personer, og jeg har aldrig lyst til at slå på hende. Men min realitet lige nu, det er bare at give en fucking flad, og det har jeg ikke lyst til at gøre, men... Jeg har ikke gjort dig en skid! Ti stille, Camilla, ti stille! Jeg har gjort noget! Stop, nej, bare for mig. Hey, nu stopper vi alle diskussioner, og så gør vi klar til at gå i seng. Jeg er ligeglad med. Prøv, I to, I går lige ud. Jeg har aldrig set mig selv være sådan her, men jeg kan slet ikke tolerere den måde, hun er på. Jeg er ikke engang den eneste, der synes, hun er sådan, mand. Dennis, hvad er det, der går galt? Vi sagde, jeg har sagt 1000 gange nu, at jeg skal skrive til Stone Big Brother, men, og blander sig åben for den, så må du smide Camilla ud, at jeg er ligeglad. Jeg bliver fucking tosset lige om lidt. Hvor jeg flipper. Gå lige tilbage, for ellers så flipper jeg. Daniel, gå tilbage. Jeg mener det, for ellers så går det galt. Jeg har ingen idé om, hvad fanden der er foregået. Jeg bliver fucking sindssyg i det her hus. Hvad er der sket? Fortæl, hvad der er sket. Fucking sindssyg! Så fortæl, hvad der sker. Lige nu, der har jeg det ikke særlig godt. Jeg er rigtig oprevet i min krop, og det hele det kører rundt i hovedet på mig. Jeg er rigtig frustreret. Og lige nu, der har jeg bare nået det stadie, hvor... Det kommer bare i sådan rigtig, rigtig højt temperament. Jeg ved udmærket godt, jeg har det, men jeg har bare virkelig, virkelig prøvet at holde det tilbage. Men hvor man bare bliver presset så langt ud. Lad være med at røre mig, Julie! Fortæl, hvad der sker! Jeg er bange for, at jeg skal... eller andet. Jeg bliver fucking sur! Fortæl, hvad der sker! Fucking sagt det, og jeg trykker på den fucking knap 1000 gange! Det er svært. Fordi man har ikke den støtte, man har derhjemmefra. Man har ikke sine gode venner. Man har ikke sin familie. Man har nogle mennesker, man har lært at kende. Men det er bare ikke helt det samme. Jeg er kun for at udnytte dig, mand. Du er så nem. Philip, godnat! Du er så nem at manipulere med, mand. Du tænker helt ud. Nej, det er jeg så ikke. Altså, jeg har jo ikke gjort noget. Hvis du fortsætter på den måde, så bliver det værre for dig selv. Når du kommer ud, og så fucking se på alt, hvad du har sagt. Big Brother har hørt, du har kaldt mig møgkælling 7 gange på under en halv time, og jeg er klam. Du grimmer selv. Du vil være så klam og se, når du kommer ud. Philip, jeg er lige glad, at jeg skal lægge fucking i skin. Jeg tror, det er mig, der vinder i sidste ende. Det er godt, du ser det spørgsmål. Stop. Jamen, jeg kan slet ikke tage ind. Der sker det, at folk lige bliver fulde, og så alt det, de har undertrykt den sidste uge, det kommer frem til overfladen, og så skal det åbenbart gå ud over alle de nye beboere og Camilla.
Og det er til at brække sig over, men jeg ved ikke, hvad fanden i helvede jeg skal gøre. Nej, hvor vi omringet, mand, og dumme mennesker nogle gange, mand. Jeg er fuldstændig chokeret over, hvordan folk behandler mig. Det kan ikke passe, at jeg skal blive kaldt møgkælling 8 gange på under en halv time af Philip. Se til. Nej, det skal du ikke. Ej, han skal tisse. Ej, hvor er det bare. Kæft, hvor skal han tisse meget, mand. Altså, jeg kan godt sove i det lys her. Jeg gider ikke gå ind til den der flok børnehavebørn. Det gider jeg ikke. Jeg bliver her. Ja, har du gjort det ordentligt? Har du gjort det ordentligt? Ja, det har jeg. Må se. Sagde bjørn der? Ja. Jeg har ikke tiltro til bjørn mere. Jeg er blevet så mistroisk blandt bjørn også. Jeg er ikke dum. Nu skal jeg lige huske på, jeg sidder ikke og er stiv. Jeg kan huske alt, hvad han siger. Det der, det er jeg rigtig glad for, du siger. Jeg kan ikke tage bjørn seriøst mere. Det kan jeg ikke. Jeg troede, jeg havde bjørn som, ja, som en, der støttede mig. Jeg, det troede jeg faktisk. Men det har jeg ikke. Når han sidder sammen med den gamle kilike derinde, så slikker han røv på dem, fordi han er bange for at få stemmer. Men det kan jeg ikke bruge til noget. Skal vi gå ind og sove i din seng, så? Hvad? De andre sover derude. Ja, det ved jeg godt. Men jeg kan ikke overskue noget som helst. Så det er enten her eller goodbye, Rut. Så har Philip altid gjort sådan, når jeg skal... Altså, ikke fordi vi må tale om noget, vel? Men hver gang jeg skulle stå derude i det glasbur... Hej, Camilla. Vi ved jo, du kommer ind igen. Vi ses. Ved du hvad? Samtidig med, at han har stået og stemt på dig. Samtidig med, han har... Ja, det ved jeg, det ved jeg ikke. Samtidig jeg ikke. Med, at han har sørget for, at jeg har været derude i hvert fald. Lad mig sige det sådan, jeg er jo ikke dum. Nej. Lige pludselig havde jeg den samme... Det samme den scenarie. Samme gamle, klamme gruppe op mod mig. Og jeg står og ikke har sagt en skid, da jeg kommer ind i soveværelset. Så står Lene, fordi Lene vil ikke holdes udenfor. Så står hun og fniser af, hvad de andre siger. Ej. Men sådan er Lene. Jeg lagde mærke til det i nat, da det var, at jeg lå og snorker. Jamen, Lene, hun skal altid. Så fniser hun, fordi det er hendes måde at sige, hun holder med dem på. Ja, og det er klamt. Ved du hvad, prøv at høre, jeg har ikke sagt noget. Ved du hvad, Big Brother har det hele. Fra jeg kommer ind i soveværelset, jeg sagde ikke en skid. Jeg bliver bare svinet til, fra jeg kommer ind. Jeg håber eddermame, at der er mange 24-7-serier, der holder øje med, hvad der sker derude. Ja, det håber jeg også. Jeg kan simpelthen ikke klare sådan noget. Så er det kun den ene fod, der fryser. Jeg tror, der smadrer glas et eller andet sted. Ja, men så er det kun den ene fod, du skærer. Godnat, Malene. Vi skal sove nu. Vi ses til morgen. Husk, når du skal snakke med de der, så skal du ikke nævne mit navn. Det har jeg ikke. Jeg brækker mig det. Ja. Spørg mig, om jeg har dårlig smag i munden lige nu, så svarer jeg. Til at spørge mig. Har du... Det er bare det sidste, jeg lovede min brødre. Jeg er ikke andet end kvinder, der kigger på mig noget. En jæs på 14. Og så en kusine, og så en master. Har du snakket med Julia? Nej. Hun kom meget ked af det ud af hunden. Jeg forstår det ikke, fordi... Ej, jeg... Det Lene, hun svarer, det giver jeg ikke så meget for, hvis jeg skal være helt ærlig. Dette er Big Brother. Se med på 7'eren lige nu. Direkte fra huset. Og igen i morgen på Kanal 5 kl. 21. Klik ind på kanal5.dk og se, hvordan du følger med hele døgnet. Mit hjerte.